med Hedegaards forretning, for vi tænker på dit behov. Den nu har vi tilbud på Gajol, salgsbestiller, hvilken som helst variant, kun 5 kroner. Kløve sødemælk, kun 5 kroner. Biotex, kun 30 kroner. Og hvedemel og rugmel, kun 15 kroner. Flødeis, kun 20 kroner. Og stearinlys, kun 40 kroner. Og vores egen klassiske danske Anton Berg, kun 30 kroner. Husk, at du kan være med på at vinde Coca-Cola-konkurrencen på 100.000 kroner. Det var Hedegaards forretning, for vi tænker på dit behov. Tak for i dag. Flødemel, kun... Gajol, kun 5 kroner. Hvad har vi udsalg på? Gajol, kun 5 kroner. Hvilken som helst variant. Crown Candles, kun 30 kroner. Nej! Amor. 60 kroner. Hvilken som helst variant. Amor hvedemel, rugmel eller hvedemel. Kun 30 kroner. Flødeis, 15 kroner. Danish Classic Crown Candles. Who the fuck told this fucking ball in the